The karaoke and dusty, painted on the sky. Hvad fanden er du? Loser, bit up in my eye. Country road, take me home to Johannes, hvor jeg hører til. Åh, Johannes. Kære tekst. Hvad handler om Johannes? Ja, det er en drink. Giv mig lige den her. Hold kæft, den er grim. Fanden er du, mand? Skide fjeldab. Er det Johannes? Johannes? Er det dig? Hvor fanden er du? Du er Johannes. Johannes, det er dig. Gå væk! Du er ikke Johannes. Okay, stop. Du skal holde dig væk fra mig. Du er Johannes. Hør Johannes. Hvad laver han med mig? Stop! Giv mig den der. Gå væk. Så kommer den. Done. Too late. My time has come. Johannes. Jeg er nødt til at gå. Jeg skal forlade dig og finde sandhed. Johannes! Jeg vil ikke dø. Men nogle gange vil jeg ønske, at jeg slet ikke var født. Nu skal Bjørn have noget at drikke. Det er dig igen, din skide bjørnhammer. Johannes. Er det Johannes? Han har stripper. 1, 2, 3. Det er ham. Excuse me, madame. Du ser godt nok fin ud i dag. Hedder du tilfældigvis Johannes? Ja. Jeg lige mærke din mund. Ja. Har noget, han skal have. Han er en lille fætter her. Ja. Rigtig godt. Ja, nu tabte jeg den. Hvad blev den af? Hvor var den sgu? Eller lige tilbyde ham et glas. Et eller andet. Ja. Ja. Et sovemedicin her. Hvad er det, der foregår her? Det er dig. Jeg kan ikke smage min drink. Det er Red Bull. Og en mand uden tøj på. Hvad laver du? Du er væk, du. Okay. Jeg laber. Hele rummet snorer kraftedeme, mand. Hvad foregår der? Jeg er også en dancing queen. Jeg skal have mikrofonen. Fucking fjeldabe. Hannes. Der var lige nogle fingre i munden på dig, for fanden. Johannes! Giv mig den der. Nu har jeg mikrofonen. Everything is fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance. You are dancing queen. Young and sweet. Only 14. Johannes, feel the beat from the trampolin, oh yeah. Vores tider for liv, Johannes, dig og mig. Den her, den går ud til dig, Johannes. Johannes. Snaps. Et snaps, ikke godt? Det varmer sgu lidt. Kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan give dig hans adresse. Hans adresse? Ja. Kender du hans adresse? Han var lige nede ved Hyttegade. Ved Hyttegade? Der skal jeg hen. Trampolin! Hvad fanden? Sidder han og lægger an på min mand? Du det. Du lægger an på min, Johannes. Johannes, du er min. Du skal holde dig væk. Kom væk med dig. Kom væk, jeg vil slå lidt med dig. Kom her, Johannes. Kom her, Johannes. Nej, Johannes. Du skal med mig hjem nu. Tag bukserne af. Tag bukserne af.
Jo, du skal... Hvad fanden er du? Jeg har bedt om at forlade huset. Hvem er du? Siden hvornår har du autoritet over bjørnen? Du har ikke autoritet over mig. Sluk det. Er det lys? Er du ven? Hej. Lidt efter Johannes, skal jeg ikke? Johannes? Ja, Johannes. Du faldt bare i søvn. Du faldt bare der. Jeg tænkte, okay... Hvad skal I søvn? Hvor fanden er vi henne? Hvor fanden er vi? Vi har Skirres Tannodalen. Ski i Tannodalen? Ja, Hvor fanden er Tannodalen? det er Sverige. I Sverige? Jeg synes sgu da lige, jeg har været på Oslofærgen. Du ser, du finder Johannes. Johannes, Hyttegangen ja. nummer 2. Hyttevangen! Ja. Det er nemlig rigtigt. Mit hoved. Mit hoved, det dunker. Fanden. Hvor fanden er vi henne? Er der med? Uff. Hey. Den her vej. Det er forbudt. Forbudt. Nej, du er for fyldt drikken. Jeg er for fuld. Ikke skine. Jeg kan godt tage en sort pist. Nej. Sort pukket pist. Formet som Johannes' baller. Men det er Johannes. Om Johannes. Jeg beundrer Johannes. Undrer ham. Jeg har aldrig mødt en menneske som Johannes. Ja. Og jeg vil tage ham. Jeg vil tage ham, og så vil jeg sprede hans baller. Og så vil jeg søge 2 fingre op i ham. Og så vil jeg give ham min kæmpe store